Ja, velkommen til VK's kommende skudhus, som er en tidligere mandskabspavillon, som nogle af vores frivillige ledere her og i klubben har været med til at lave om til en driving range i ishockey. Det vil sige, at det er armeret glas på gulvet, og så skal det få en effekt, så det ligner lidt det, vi kender fra is, og så kan de unge mennesker her i klubben træne skud og teknik, når det kommer så vidt. Nede i enden her, som vi ser, kommer der et mål op at stå, og det kommer der tilsvarende i den anden ende. Og så har man kan stå i midten og så skyde begge veje og træne teknik og skud. Så det forventer vi os meget af. Ja. Og planen er som sagt, at der kommer et mål i den her ende, og så kommer der et mål bagved her, så man kan stå her fra midten og så skyde begge veje. Tanken omkring det her er egentlig, jeg har set i Sverige, hvor jeg har været med inspirationsophold i Jönköping ved HV71, som er en af de store klubber i Sverige, som har lavet et skudhus på noget, der ligner 150 kvadratmeter. Vi tænkte, at det kunne vi også lave her i Vojens i mindre målestok, og vi er selvfølgelig spændt på at se, hvad der kommer ud af det. Tanken var, at der på sigt kommer en hastighedsmåler i den ene ende, og i den anden ende sætter vi en såkaldt X-passer op, som er faktisk det, der svarer til en tilbageafleveringsgenstand, svarende til en elastik, der bliver spændt sammen med en metalpind. Og så spiller man hen imod, og så får man pukken tilbage, og så kan man jo første gang skyde, man kan jo afleveringer, man kan øve i og modtage pukken, og så skyde hurtigt osv. Så det er rigtig spændende. Vi skal gerne op på, at de unge mennesker kan ramme noget, der ligner 150 skud til 200 skud om dagen, når de er inde og træne. Så giver det selvfølgelig mange skud om året, og det er det, vi skal op på for at blive endnu bedre skytter i Danmark.